Vi står her i den nuværende Michael Kvium-udstilling på Horsens Kunstmuseum. Det er en udstilling, der kommer til at blive vist helt ind til næste år, altså 2022. Her på Horsens Kunstmuseum, der har vi Danmarks største samling af Michael Kvium-værker. Og det er på baggrund af, at museet her har samlet på Michael Kvium i godt stykke over 30 år. Michael Kvium, han er født og opvokset her i Horsens. Da han var ganske ung, der så han ligesom mange andre unge mennesker den meget kendte amerikanske road movie Easy Rider tilbage i midten af 70'erne. Og han blev enormt inspireret af den her film her. Han sparede op og realiserede sin drøm om at købe en motorcykel og blev en del af det, der hedder Horsens MC Klub. Da Michael Kvium i 1979 søgte ind på Det Kongelige Danske Kunstakademi, der var det faktisk også med nogle af de her malerier inspireret af MC-miljøet, som han også kom ind på. Det kan man se rigtig tydeligt i det her tidlige værk, vi har af Michael Kvium fra 1983, der simpelthen hedder Horsens MC. Det er et ret interessant værk, fordi at det stikker lidt ud fra mange af de andre værker, vi har i samlingen af Michael Kvium. Det er meget sådan hyperrealistisk malet. Der er rigtig mange referencer til det her miljø, som han var i, med de der badges og den sådan skarpe røde hjelm, hvor der så ligesom er, det her oppe i toppen står der Horsens MC, der refererer til det her miljø, som han var meget, meget inspireret af. I sådan starten af 80'erne og op til sådan midt 80'erne, der er der sådan et ønske om for de sådan meget unge kunstnere, og særligt dem, der går på Kunstakademiet på det her tidspunkt, at gøre op med sådan modernismens idé om, at alt ligesom skal kunne forklares filosofisk. Og i det så har Michael Kvium ligesom mulighed for at afsøge sådan lidt mere de her mørke afkroge af sådan den menneskelige eksistens. Han laver den her serie i 83, der hedder For Men Only. Der er en serie af collager med forskellige billeder sat på samtidig med, at man har de her stadig meget sådan realistiske tegninger fra Michael Kvium. Men det var ligesom sådan en idé om, at med postmodernismen, der var det eneste, der næsten tilbage, det var sådan ligesom kroppen. Det var det, der var frit, og det var ikke det, der, altså, det behøvede ikke at blive forklaret. Et af de mest toneangivende og nok også vigtige værker i samlingen af Michael Kvium værker her på Horsens Kunstmuseum, det er værket, vi står ved her, der hedder Selvportræt fra 1985. Værket her markerer sådan lidt et skifte i Michael Kviums sådan maleriske stil, hvor at han meget på Kunstakademiet arbejdede med det her sådan hyperrealistiske udtryk, så går han med selvportræt mere over i det sådan, de lidt flere sådan grove penselstrøg og lidt mere abstrakte udtryk, samtidig med, at særligt sådan menneskefiguren og kroppen, den bliver noget mere sådan forvrænget og deform. Altså det her, som han siden han også bliver enormt kendt for, altså den her ret specielle sådan kviumske figur. Han kigger ligesom ud af et vindue på en verden, som vi ikke helt har mulighed for at få indblik i. Samtidig så ser man sådan i billedet det her meget sådan teatralske lilla sådan gardin, der flyver ud i rummet. Og så har vi den her meget karakteristiske skygge fra menneskefiguren. Selvportræt er det allerførste værk, der blev indkøbt af Michael Kvium til samlingen her på museet. Og derfor ligesom også startskud til sådan det rigtig mangeårige samarbejde, der har været mellem museet her og Michael Kvium. Kvium, han var i sådan midt-80'erne ret interesseret i sådan at vise den her idé om den sådan virkelige arbejderfamilie. Han var sådan lidt træt af, at når man afbildede sådan arbejderfamilien, så var det tit sådan et lidt romantisk kunstnerisk billede, hvor han egentlig gerne ville vise de her sådan mere mørke sider, som han så i den sådan gængse arbejderfamilie i Danmark. Og i midt-80'erne, der var Michael Kvium en del af den performance- og kunstgruppe, der hed Værst. De lavede en hel del forskellige performances, men også det her eksperimental filmværk, der hedder Grød. Det er et 10 minutter langt videoværk, der viser en sådan meget voldsom og grotesk fortælling om sådan en almindelig dansk familie, hvor at moren, hun står ude i køkkenet og ved at lave grød,
og hendes datter så kommer og driller hende og forstyrrer hende, og det ender med, at hun simpelthen kvæler sit eget barn, imens at manden, han står og kigger på, at det her, det sker. Efterfølgende så hænger moren sig så i gangen, og manden, han sætter sig ind i stuen og ser tv. Det er altså virkelig sådan et ret voldsomt videoværk, men på en eller anden måde også meget ironisk. Værst forsøgt virkelig at lege med de her sådan grænser imellem, hvad der var alt for voldsomt, men så tilføjer sådan en form for sådan humor, som man også kan genkende rigtig meget i Michael Kvikums kunst. Fordi med den humor, det gør, at man også kan, man kan grine lidt af de her sådan fuldstændig groteske scener, som man ser i den her film. I 1987, der udstiller Michael Kvium serien Souvenir på udstillingen Kvinder i Galleri Prag. Serien Souvenir består af i alt 8 malerier. Her på museet har vi et af malerierne. Og serien er ret interessant, fordi den fik altså meget voldsom kritik, dengang den blev udstillet. Michael Kvium, han har malet de her billeder af kvindedele, kropsdele, lige på nær torsoen, ud fra en historie fra, det har været 80'erne, med et parteret kvindelig, som man simpelthen fandt i Christianshavn Kanal. Og dengang, der blev billederne af de forskellige kropsdele af den her kvinde altså plastret ud på forskellige aviser, og endda også på forsider, hvor man kunne se kvindens afhuggede hoved. Og det berørte Michael Kvium så meget, at han simpelthen forsøgte at male det i den her serie, som han så kaldte Souvenir. Maleriet, vi står ved her, hedder UT og er fra 1986. Værket her har en del sådan lighedstegn med maleriets selvportræt, som blev malet året inden. I maleriet her, der ser man derimod en kvinde, der sidder overskrevs på en stol, og så undersøger hun sit eget køn, hvor hun har et håndspejl foran sig, så hun simpelthen kan se op til sig selv. Vi har igen det her sådan lilla teatralske tæppe, som særligt i det her billede bliver trukket simpelthen fra, så vi som beskuere står lidt udefra og får indblik i den her sådan meget intime og private scene, som den her kvinde, hun er i færd med i at undersøge sig selv. Det er et værk, som er meget inspireret af det kendte håndbog Kvinde, kend din krop, som kom ud i 70'erne og er blevet genudgivet af flere omgange. Det er et værk, der berører rigtig meget sådan de her emner omkring seksualitet og skam og tabu, men også noget som tilfredsstillelse og selvundersøgelse. Udforskningen af kroppen har altid fyldt rigtig meget i Michael Kvikums kunst. Og særligt i sådan slutningen af 80'erne og starten af 90'erne, der begyndte det her fokus på sådan den deforme krop og få sådan fylde mere og mere i hans malerier. I værket titelløs billede nummer 12, hvis der var her, der er det sådan en form for sådan blanding imellem noget, der måske kunne være menneskeligt, men også noget dyrekrop, der simpelthen er blandet sammen. Så der kunne være tale om en eller anden form for sådan vanvittig genmodifikation, der er gået galt her. Så det er sådan helt vanvittigt mareridsbillede på de ting, som måske kan gå galt ved den måde, som vi arbejder med vores krop på i den moderne verden, og den måde, som vi hele tiden ønsker at forbedre os selv hele tiden, men at vi nogle gange træder så langt frem, at vi lidt glemmer os selv i løbet af det, og også fuldstændig mister overblikket over den verden, som vi faktisk lever i. Værket Titelløs billede nummer 12, det læner sig også meget op af de andre værker i samlingen, der hedder Wastelanded fra 2011, og så serien, der hedder Kød og blod billeder, hvor vi har i alt 4 malerier. Lige nu er der kun 3 hængt op. Men som er de her enormt store, voldsomt røde malerier, som igen fremviser noget sådan kropsligt, men så deformt, at det næsten kan være svært at identificere, hvad vi egentlig har med at gøre. I serien uden titel fra 94 ser vi igen den her klassiske nøgne kviumske figurer. Men det, der er meget interessant ved de her 4 menneskefigurer, det er, at selvom de hører sammen i en serie, så er der ikke rigtig nogen af dem, der sådan interagerer med hinanden.
de er ligesom alle sammen lidt lukket inde i hver deres eget sådan tomme rum, hvor at man, når man står som beskuer, ligesom får øjenkontakt med de her forskellige figurer, når man går forbi dem. Det er lidt som om, at de sådan kigger ud på en og forsøger sådan at få øjenkontakt med en og sige sådan lidt et form for sådan skrig eller råb om hjælp. Fordi de sådan lidt er lukket inde i det her tomrum, hvor at de har svært ved at komme ud, fordi de er blevet malet på sådan en måde, hvor enten deres hænder eller fødder, de er bundet ind, eller der er på en eller anden måde et eller andet galt med dem.